Schade! Hun er Lucy. Prøv at se. Ja. Hey, det er da hende for at fuske grillet med. Er det ikke? Ah, hun er virkelig sød, hva'? Ja, hun døde sidste år. Hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor dør man? Og så gider du godt lige fortælle mig, hvad er det, du laver her? Jeg besøger dig. Hold op, du rejser ikke rundt om jorden for at tage dig et bad, vel? Jeg savner dig. Nå, gør du det? Men hvad, altså en voksen mand kan ikke, hvis han altså han har ikke set sin ven i 4 år, så kan han ikke ligge ud og fejre det, hva? Det kan man da godt. Jeg skal bare nå tidlig op i morgen, ved du? Du skal tidlig op. Jeg skal på arbejde, hold op med det her. Fint nok, altså jeg venter bare nogle dage, indtil du har tid, ikke? Og så kan du blive sådan, ikke? Så slipper du aldrig af med mig. Nej. Den går ikke. Nå, den går ikke. Det kan vi ikke. Nej. Jamen, så må vi tage en enkelt.